Meget sjovt at tænke på, at fiskene starter sådan helt bitte små. Og nu ligger de altså her. Klar til at blive afhentet. 15 bat. 15 bat for sådan en her. Og det svarer vel til, ja, 3 kroner. 3 kroner for sådan en der. Det er billigt, tror jeg. Det lyder billigt. Ja. Nu har vi kørt, jeg har haft det åbent en uge. Jeg har haft det åbent en uge der. Kæft mand, har du travlt eller hvad? Kan du klare det? Ej, der er det stille i dag, fordi at Big C hernede for enden. Hernede for enden, der har Big C åbner i dag. Og der er sort af mennesker dernede. Vi skal dernede bagefter og kigge. Det er helt sindssygt, mand. Hvor mange mennesker der står dernede. Der stod lange køer, mand, og det var wow. Så der er det stille her i dag. Men sådan det. Det er fint nok. Men vi har haft åben en uge nu. I morgen en uge. Og vi havde en målsætning om at sælge de der 150 fisk om dagen. Herfra. For den her lille fedtbiks her. Og det har vi faktisk været meget tæt på at gøre hver dag. Det er kun en dag, vi har været under, og ellers alle de andre dage har vi været over. Så det er jo en lovende start. Vi har faktisk fået sådan en lidt blandet modtagelse her i byen, her efter vi startede det her op. Katfisk. Grillet katfisk op til salg. Og man kan sige, at vores priser er meget lave. Det er meget, meget billigt. En frisk fisk til 10 bat, der er normalt prisen omkring 15 bat, så det er ikke en stor forskel. Men på de grillede catfisk, der er priserne helt op mod 25-35 bat per stykke. Så der er vi markant billigere end alle de andre. Og det har fået nogle af de andre, der sælger catfisk, til at rokke sig lidt over det. Til gengæld så er kunderne rigtig glade. Og nu er det jo sådan set dem, det handler om, så det er jo kun godt, at vi har masser af kunder, masser af glade kunder, masser af ordre, som også prøver at sælge lidt sådan hist og pist rundt omkring. Men vi har fået masser af faste ordre ind, og nu har vi også fået vores thailandske Facebook-side op at køre, så nu er der også begyndt at komme lidt ordre den vej igennem, og lidt fokus på, at vi er her. Så meget sjovt, at vi har en lidt anden tilgang til at sælge catfisk her i byen her, end de eksisterende butikker gør. Da vi sælger på stykpris, og de fleste sælger på kilopris. Der var ikke mange, der troede på, at det ville være smart at sælge på stykpris, men det er rigtig smart at sælge på stykpris, fordi så ved folk ligesom, så kan de bare vælge. Så kan de tage den største hver gang, hvis de har lyst til det. Så føler de jo rigtigt, at de har fået noget for pengene der, ikke? Så det er super. Så vi sælger masser af styks. Og det var sådan set også det, der ligesom var pointen i det. Hvor de andre, de sælger ikke så mange, men de sælger jo meget dyre. Så nu må vi se, hvor længe de kan holde ud de andre i byen her. Det er altid sjovt. Det er altid godt med lidt konkurrence. Så, men nu vil vi tage ud og se, om vi kan finde nogle nye beliggenheder nede i nede i den anden ende af byen, nede ved Big C, for der er rigtig mange mennesker og rigtig meget trafik. Så ja, det er vi afsted nu. Så lykkedes det at finde en placering til vores anden butik her i NONG BUA. Vi kommer til at være lige her foran 7-Eleven. Skide god placering faktisk. Der er rigtig meget trafik her. Og herover ligger Big C, lige herover i krydset der. Og derover ligger Tesco. Meget tæt på. Og her ligger 7-Eleven. Og helt nede i den anden ende. Wow. Der ligger vores første butik. Så nu er vi bare i gang. Nu skal vi bare have etableret den her hurtigt muligt.
det er sgu en super placering, den her, synes jeg. Så har vi fået en rigtig god deal også på lejen. Vi skal kun betale 400 kroner om måneden for at leje det her område her. Så det er bare skide godt, må man sige. Det skal nok blive godt. Så nu er butik nummer 2 on the way. Og man skal også huske på en ting. Man bliver aldrig, aldrig for gammel til at drømme og sætte nye mål. Og vores officielle mål, eller oprindelige mål med vores farm, det var sådan set, at vi bare skulle gå og hygge os lidt med det. Og se, om vi kunne lave lidt fisk, lave lidt grøntsager og lidt frugter. Spise selv, og så sælge det, vi ikke bruger selv. Og leve af det. Men nu har vi fået vokseværk, simpelthen. Så nu vil vi rigtig gerne prøve at udfordre markedet lidt med og åbne butikker, og nu har vi en lille plan om, at vi godt kunne tænke os at åbne 25 butikker. Så ja, så det er taget en lille drejning, men nu må vi se, hvor langt vi når. Men en er åbnet, den næste bliver åbnet om en uge, og vi har fundet placeringer på 2 yderligere. Så vi satser på at have 4 butikker, måske 5 butikker, kørende her, når vi rammer 1. september. Så det er jo fint, det er sjovt, dejligt. Og det er sådan, det skal være. Så er 2 dages arbejde slut her i NONG BUA. Vi kørte hjem fra i går lørdag morgen kl. 6. Og nu er klokken 5 søndag eftermiddag. Og vi har fået noget af det, vi skulle. Vi har fundet location. Vi har fundet 4 locations faktisk. 4 beliggenheder til butikker. Vi har fået arrangeret at starte en ny op. Så starter vi nu. Vi har 2 butikker, og vi har fået lavet videoer, og vi har fået det ene, og det andet og tredje. Så nu er det bare lige 4 timer tilbage mod Bangkok. Så kan vi lige nå at se VM-finalen, så det er perfekt. Men det har været en rigtig god dag i dag. Vi har solgt rigtig, rigtig mange fisk. Ja, vi er færdige nu. Ja, og vi er også færdige lige om lidt. Vi er faktisk lidt udsolgt en time før, vi plejer. Det er selvfølgelig en lille smule ærgerligt. Det skal vi nok lige forbedre os lidt på. Men det skyldes simpelthen også, at vi har markedet lige herovre. Lige herovre bag lastbilen, der er et kæmpe marked. Og det har selvfølgelig også gjort, at vi har haft rigtig, rigtig mange kunder i dag. Så, så det er jo fedt nok. Og fedt, at vi har fået så god start på vores lille butik her. Jeg tror også af, at den er jo ikke sådan synderligt synlig. Det er jo bare det der. Det er jo sådan en lille båd jo. Ligesom jeg... Det er ligesom, når man er på festival, når man skal ned og have en kebab eller sådan noget, så... Det er jo det. Ja. Vi skal have noget mere skiltning op herude. For der er masser af trafik. Kan se, der er masser af trafik. Masser af mennesker. Så så må det ikke ende med, at vi nok skal få en meget god butik ud af det der. På et eller andet tidspunkt. Det tror vi på. Så det er fandme fedt.